Hej, mit navn er Emilie Kovsold, og jeg flyver som stewardesse hos SAS. Jeg valgte at blive stewardesse, fordi at, jeg var færdig med gymnasiet, og ville ud og prøve noget anderledes og spændende. Så jeg søgte, og ja, her sidder jeg. Men det giver mig helt klart nogle oplevelser om at have en hverdag, hvor der sker noget andet, hvor man kommer lidt væk, får et afbræk fra den almindelige hverdag, oplever helt klart nogle andre ting, og med nogle andre mennesker, og både gæster ombord på flyverne og kollegaer, og ja. Jeg har ændret mig lidt personligt, fået nogle nye oplevelser, som jeg ikke ville have fået, hvis jeg bare havde haft et andet job og kommet ud og lært nogle nye mennesker at kende, lært at mangfoldighed er super vigtigt, og det at connecte med nye mennesker på kort tid. Mit syn på livet, efter jeg begyndte at arbejde som stewardess, er nok, at man kan ikke få nok af at komme ud i verden med nye kulturer, nye mennesker, og der er ikke en grænse for, hvor meget man kan opleve.